Velkommen igen her hos Hans Opfinderhøj. Vi skal se, om han er lige så høj i hatten som sidst, om det kan gå lige så godt. Han har lavet 4 gennembrud. Der er 2 timer til noget arbejde. Vi skal lige bade, tror jeg lige, og toilette og sådan noget. Jeg tror, det vil gøre ganske meget for hans... Snup noget hurtig yoghurt, tror jeg også vil være godt. Nej. Det når vi ikke. Så må vi købe en mad på arbejde. Sådan er det. Sådan er det. Så har vi loading screens. Nå, okay. Det gik så rimeligt. Jeg tror lige, han skal op og finde sig et eller andet i snackskabet. Køb en færdigret og køb en sodavand. Sådan er det. Så. Så. Der kan vi godt lige stå og snakke lidt. Du ved, den der Himstra Gimse Fiddlyfoot, jeg laver, den er ikke så god. Ja, vi vil godt fortælle om pingvinerne i køleskabet, kom. Ej. Nå, men vi kan også godt læse et eller andet. Min pizza kan. Ja. Så har vi spist. Og hvad kan vi læse? Jeg tror ikke rigtigt, at der bliver noget arbejde i dag, men bortset fra det. Men læsning på toilettet er også godt. Toiletlitteratur. Nå. Eller hvad det nu er lige, det hedder. Ja. En dingnot hemstergims. Jeg vil godt træne noget analyse. Nå. Jamen. Nå, nej, jeg overtog fra en. Ja. Så har vi trænet noget analyse. Så. Så skal vi ind og brainstorme lidt. Så. Jeg tror lige, vi skal op og have et lille bad. Lige tage efter ting som bad her. Vi må hellere blive til sent. Vi er ikke rigtig udrettet nu i dag. Så. Så roser vi hende lidt. Delen en teori om rumvæsener. Snak lidt begejstret om opfindelser. Bed om nogle krystaller. Vi deler lige vores teorier om rumvæsener en gang til. Nej! Åh. Geniale idéer, nu skal du høre.
Banke, banke på. Jeg tror, vi lader hende være nu. Hun er ved at være rimelig irriteret af hans opfinderhøj. Ja, vi snakker med robotten. Nå, det er noget vi ikke. Det var lidt en spildt arbejdsdag, men sådan er det også nogle gange på arbejde. Så. Hej, da da. Vi klarer den måske ikke så fantastisk på arbejde i dag, men vi kan måske lige snuppe os et hurtigt måltid yoghurt, mens vi ser actionfilm på torskassen. For jeg tror jo lige, at Hans Opfinderhøj, han skal også på arbejde i morgen. Og der vil han være noget mere oplagt. Man kan godt se, men han kan stadig godt lide at spise yoghurt. Det er en favorit. Så. Et kort bad. Brønden er slukket. Kunne lige rydde lidt af alt det her op. Fordi han altså ikke været for læs krise i laden, så. Jamen, en bog, det hjælper dig. Du bliver glad af det. Du kan godt lide det. Fordi nu skal vi snart på arbejde, så er det godt, at du er lidt glad og lidt frisk, og at du føler for at gå derhen. Okay. Nå, hvad skal vi så i dag? Opfinde en simmerstråle. Vi mangler noget krystal, så der må vi nok heller lige lave en venlig præsentation og så snakke lidt om. Ja, så spørger om han har nogle krystaller. Opfind. Jeg laver lige en sjov præsentation. Ja. Så må vi lige. Snakker om en logikopgave. Fortæl en banke påvittighed. Bed om nomitæren. Nå, men vi går lige over og brainstormer. Hvor har vi ham, vi skal snakke med? Ham har vi måske slet ikke her. Det er Hilda. Det er ikke Karl. Er det Karl? Nej. Analyserer fluer. Et jordbær kunne måske godt være det, vi laver en jordbæranalyse.
Måske herude, hvor vi finder vores krystaller. Så det må jeg jo hellere se at komme i gang med. Så. Der var ikke meget at hente der. Lige lave en analyse af et stykke metal. Sådan. Så. Så. Så har vi opfundet den der. En almindelig krystal har jeg ikke kunnet finde. Kan vi få noget at vide om den? Diamanter. Træn analyse, det må være det, vi gør. Vi kan ikke så meget, så ham vi skal snakke med er her ikke, og vi har ingen almindelige krystaller. Så. Tag et effektivt som brugsbad i vores mærkelige kammer hernede. Det kan vi godt. Det var ikke så godt. Men det er svært at snakke med en medarbejder, der ikke er der. Det er ganske vanskeligt. Hvad er det her? Det er sådan en citro-ting. Og så har vi fået et par dukker. Dem stiller vi ud i haven. Der kan de godt bo. Det er lidt mange blomster at have det her. Det behøver vi ikke, ikke så mange. Så. Vi laver lige lidt mad og tænker os lidt om. Glæder os over, at vi har arbejdet godt igennem. Og så tror jeg, vi begynder at skrive en børnebog. Jo, det er en børnebog, vi kan skrive til at begynde med. Hvorfor ved børn ingenting overhovedet? Det er en fantastisk børnebog. Det er en børnebog. Og tåbelige børn kan være. Det bliver en bestseller. Det kan jeg se. Men den titel og den bagsideanmeldelse, der bliver det simpelthen en bestseller. Så han bliver virkelig god til det der med at få solgt en børnebog, hvor han virkelig roser børnene så fantastisk lidt. Men sådan er det. Der fik vi postkassen lidt tættere på.
Den stod nemlig lidt mærkelig, men ellers. Så, skrivning niveau 2. Vi er tæt på at have skrevet en børnebog. Sådan, så udgiver vi den. Vi er nødt til at udgive den selv, vi har ikke et forlag bag os endnu. Men den skal nok give en masse penge. Vi bliver så kendt på den børnebog. Alle vil simpelthen rose, hvor godt den er skrevet, hvor godt et emne. Eller også så de bare gå forbi den og tænke, nå, ja, okay. Det værste, der kan ske, det er, at de tænker, det er en simmer, han er binden gal. Men på den anden side, vi prøver at lave en gal professor, så tingene skal vel hænge sammen. Jeg tror så småt, vi skal til at sige tak for nu. Tak fordi I kiggede med. Hans opfinderhøj, han vil gå på arbejde igen om lidt. Men indtil da, så prøv alle de der YouTube-knapper med subscribe og like og del og alt det, man ellers kan. Prøv dem. Og så ses vi næste gang, når Hans opfinderhøj skal på arbejde igen. Og forhåbentlig gøre et bedre stykke arbejde end indtil nu. Tak for nu.